Velkommen tilbage i Mediano Bootroom. I dag skal vi sætte årets hold i Superliga-sæsonen 2020-2021. Ja, det siger jo sig selv. Det vil være med de bedste spillere, der har været i Superliga året. Men det vil også være med et hold, hvor det kan skulle spille på banen. Det er et hold, der skulle være sat sammen, sådan, så det ikke er 10 offensive spillere og 1 defensiv, der skal passe på til sidst. Det er jo heller ikke kun statistikbaseret. Det er også vores øjne, der har set kampene, og det vi har fået ud fra det. Men der er selvfølgelig også noget i forhold til, hvad man har lavet af mål og oplæg. Og grunden til, at vi kan sidde og lave det her indhold, det er, at vi har AL Bank med som partner på de her udsendelser. Og husk også at abonnere på kanalen, der vil komme masser af indhold både før og under EM. Hvis vi starter med at kigge på formationen, så kunne man diskutere, om vi skulle have valgt at spille en 3-5-2 eller en afart af det, i forhold til at det er jo det danske mesterhold har gjort i form af Brøndby. Men både Hebe og jeg kan rigtig godt lide en 4-3-3-formation, og derfor så er vi altså endt med at sætte holdet op i en 4-3-3. Og det kommer blandt andet til at betyde noget for valget af stopper, i og med der bliver kun 2 pladser frem for 3 pladser. Til gengæld så får vi plads til nogle flere offensive folk. Og lad os starte med målmandspositionen. Jeg har faktisk ikke været i tvivl om den. Nej. Han får en grøn trøje på i dag. Og han står i Randers, som sammen med Brøndby har Superligaens bedste forsvar. Lukket færrest mål ind, hedder det. Og der har Patrick Carlgren været ret afgørende. Og derfor var jeg faktisk ikke i tvivl om, om det skulle ham. Selvfølgelig kunne man argumentere for en Marvin Schwebe, som jeg godt kunne forestille mig, du havde et bud på. Jeg synes jo, at Patrick Carlgren er et godt eksempel, eller et godt bud, fordi at det ikke er bare i for eksempel nedrykningsspillet, at Randers har kørt suverænt hjem og ikke lukket nogen mål ind. Det er blandt de bedste 6 hold, han har været stærk over hele sæsonen, og selvom det ikke har noget med Superliga at gøre, så har han jo også været med meget definerende for, at de vandt den her pokaltitel. Jeg har ikke nogen danske målmænd i spil. Det kunne have været Oliver Christensen, hvis jeg tror, han har spillet på et bedre hold, men for mig at se, var det Carlgren, Svebe eller Jakob Rinde. Jakob Rinde bliver offret, fordi at han ikke har været med i det her mesterskabsspil, og dermed ikke mødt de bedste hold. Og jeg synes virkelig, Marvin Svebe har rykket sig, men jeg synes faktisk, det er fair nok, Patrick Carlgren er med på det hold. Randers kunne også godt have haft andre spillere med i defensiven. Erik Maxen kunne være et godt bud. Og den plads, jeg faktisk har været mest i tvivl om, det er den venstre stopper, fordi at der er en Anthony Jung, der er en Nikolaj Bøjlesen, der er en Maxen, som jeg nævner. Men ham, jeg er kommet frem til, det er ham, der også formentlig har spillet sin sidste Superliga-kamp. Alexander Scholz, den venstre stopper. Jeg synes, han var blandt de bedste spillere, og overordnet set var i hele Superligaen i efteråret, og også var en af dem, der har holdt det Midtjyllands høje niveau i foråret. Ja, og hvis vi kigger lidt på markeren, så kan vi jo prøve at tage alternativerne til de her 2 stoppere. Så var vi jo begge to kede af, at vi ikke havde Erik Svjatjenko med, da vi lavede det her kombineret hold af Brøndby FC Midtjyllandsspillere. Men der er slet ikke blevet plads til Erik på det her hold, og det handler jo lidt om, at man har en anfører for Brøndby i Andreas Maxsø, som har været helt afgørende for Brøndbys flotte mesterskab. Han har også spillet faktisk i den midterste af de 3 stopper, så det er jo faktisk en helt anden rolle, han skal spille her, men det har vi bare set før, det kan Maxsø godt i Nordsjælland. Der spillede han den her rolle med rigtig, rigtig høj kvalitet også, så jeg synes ikke, vi kan komme udenom om Maxsø, men du nævnte selv, der er en Maxen, der har gjort det rigtig godt. Selvfølgelig en Svjatjenko, som også over hele sæsonen har holdt et rigtig højt niveau. Og det er jo det, vi skal huske på, når vi laver de her hold. Det er jo lidt farligt at blive lidt farvet af det her forår, men det er jo trods alt her tingene er blevet afgjort, og jeg må sige, begge to har jo holdt et rigtig, rigtig højt niveau over hele sæsonen. Ja, apropos forår, så ham, som jeg har valgt på højre bak, han har virkelig stjålet overskrifterne i slutningen af foråret, men i efteråret var han måske ikke lige så højt op i overskrifter, men han har virkelig holdt et kontinuerligt niveau, og det er Kevin Dix. Det er en af de her pladser, hvor det både på grund af konkurrencen for de andre tophold, men heller ikke for midterholdene, der har været en højre bak, der virkelig har skilt sig ud. Så da jeg skrev Kevin Dix ned, så var der ikke rigtig andre, der poppede op i mit hoved. Der er flere spillere, der har gjort det fint, men for mig at se, der har han været klart den mest stabile, men også den højre bak med det højeste niveau, der har været i Superligaen faktisk både i efteråret og i foråret. Ja, så har han jo også spillet forskellige positioner. Han har været også op og spille både en 6 og en 8 i AGF's formation, men det er faktisk en af de pladser, hvor jeg sagde, jamen, der er faktisk ikke nogen tvivl, fordi som du selv siger, rigtig, rigtig solidt efterår, foråret, det har været helt fantastisk. Men så skal vi over til hans marker, men den modsatte bak, og der tror jeg altså ikke, vi er enige. Jeg er spændt på den, fordi nu sætter jeg jo en hvid til at starte med, nu sagde du marker. Jeg synes, der har været 2 spillere omkring den her plads. Jeg tænker, når du tager en FC Midtjylland-spiller, at det er Paulinho. Jeg tager en hvid spiller. Det er Kasper Højer fra AGF. Kasper Højer ramte for mig at se et højere niveau i seneste sæson, i og med han lavede måske endnu mere afgørende aktioner. Han har stadig ramt mange assist. Den forsvarsspiller med flest oplæg i Superligaen har også fået lavet nogle mål. Bliver solgt lige om lidt formentlig til en udenlandsk klub. Paulinho, i efteråret synes jeg, han var altså sublim. Midtjyllands måske bedste spiller sammen med Alexander Scholz, også i Champions League. Han er blevet afgørende
på den negative måde, den måde Midtjylland slutter af, hvor han ikke holdt sit niveau. Jeg synes, den her er meget tæt, og ikke nok med, at Højer forlader Superligaen, så tror jeg heller ikke, der går så lang tid før Paulinho gør det, men jeg vil sige, det er en af de pladser, hvor jeg ikke har noget imod at have lidt i banken, fordi de begge to er så gode. Og så kommer vi jo tilbage til noget af det, du også var inde på omkring, Carlgren. Det er jo årets hold i Superligaen, men jeg synes jo, det er lidt unfair, hvis man ikke også skæler lidt til, hvad der er sket ellers i løbet af året. Og jeg synes jo, netop de her Champions League-kampe for Paulinho, hvor han vel var, i hvert fald, hvis han ikke var Midtjyllands bedste spiller i de her Champions League-kampe, så var han tæt på at være det. Og det synes jeg jo også taler lidt for, at Paulinho skal med på det her hold. Det, der så taler imod, er også det, du er inde på. Han blev straffet rigtig, rigtig hårdt for den her, det her meget, meget dumme kort ud på Brøndby Stadion, som jo sådan meget sort-hvidt sat op, var en stor del af forklaringen på, at Midtjylland ikke blev danske mester. Og så bliver han straffet for, og jeg ved ikke, om han også skal straffes med, så ikke at komme med på årets hold. Men jeg synes, vi kan lade den stå lidt, og så kan vi jo måske komme tilbage til den her position. For den næste position, der var jeg også rigtig meget i tvivl. Sæsonen havde der været to store favoritter. Altså der havde vi jo på forhånd sagt Seca eller Onyeka. Jeg synes, der er en, der har budt sig til de to. Ja, og det er også derfor, der kommer en gul spiller på. Og jeg var faktisk, men der var faktisk to gule spillere, for i efteråret var det faktisk Morten Fremdrup. Ja. Jeg synes så, at hans forår også grundet kvæg nogle af de afgørende ting, der skete i slutningen af sæsonen, han er kommet lidt væk fra det årets hold. Men vi må sige, Radosevic over hele året har været kontinuerlig. Jeg synes også, nødt til lige at få Onyeka med herind, altså for at vise, at det er jo igen det her med, at når man har haft et højt niveau, så gælder det om at holde det hele tiden og stige, gå endnu højere op. Det har Onyeka ikke gjort, men han har jo stadig været god. Altså det er jo ikke sådan, at han har haft en rædselsfuld sæson, men topniveauet har måske ikke lige været som Radosevic og Carlos Seca. Nej, det er jo også den her, den her balance, når man laver sådan et hold i forhold til, skal vi også kigge på netop, hvem har vundet mesterskabet, ikke? Ja. Fordi der bør man måske også få lidt belønning, og jeg vil sige, jeg var egentlig så sikker på Radosevic, at jeg overvejede lidt, om man simpelthen skulle gøre sådan her, og så sige, der er plads til både Radosevic og Carlos Seca på den her centrale midtbane. Men det er jo igen, så går det ud over en offensiv spiller. Det er vi ikke så glade for. Så det er de her to spillere, og jeg synes faktisk, Carlos Seca får jo rigtig meget ros, og det gør det også berettiget. Også årets spiller i FC København. Fantastisk at se de her glidende taklinger, han laver, de her returløb, han laver. Men spillet med bolden, det er jo faktisk der, hvor jeg synes, Radosevic har rykket sig rigtig meget, og egentlig er blevet en spiller, som er blevet rigtig god til at vurdere, hvornår skal Brøndby sætte bolden på spil, og hvornår skal de egentlig bare holde den i gang. Jeg synes virkelig, han har rykket sig, og grunden til, at jeg godt tør tage Carlos Seca væk, det er, fordi Radosevic skal dække den her sekser alene nu. Det var jeg i tvivl om, han kunne inden sæson. Det synes jeg, han har vist. Har også været på øver, hvor Fremdrup har været længere frem af Radosevic. Men jeg synes også i og med, jeg tror, at Carlos Seca kommer tilbage på det her hold, måske om et års tid, synes jeg, at den skal gå til Radosevic. De to andre pladser er jeg overhovedet ikke i tvivl om. Det er måske lidt hårdt, fordi især i efteråret var Jens Lys Kajuste rigtig, rigtig god. I foråret her, synes jeg faktisk, Evander har været rigtig, rigtig god. Han havde et ærgerligt efterår. Han missede mange af de her Champions League-kamp. Ramte corona på et håbløst tidspunkt. Det gør de fleste. Men der var noget timing i forhold til nogle finaler. Jeg synes, at Jesper Lindstrøm, hvis jeg tager Radosevic som 6'er, så selvom han er en offensiv en af slagsen, har jeg taget Jesper Lindstrøm som 8'er. Også den plads, han har spillet for Enhedsjylland, så der efteråret taler for sig selv. Foråret ikke lige så højt, men stadig et stabilt niveau. Og nummer 10, Jonas Vind, har selvfølgelig scoret en masse straffespark, har også lavet mål udover, men jeg synes, det er mere det i selve spillet, der gør for mig at se, at jeg er svært ved at se bort fra ham på det her årets hold. Jamen, jeg er fuldstændig enig i betragtningerne omkring både Jonas Vind og Jesper Lindstrøm, men jeg har faktisk ikke fået plads til dem på den her måde, og det handler jo lidt om, hvordan kan man få plads til de bedste spillere, og uden at du ser jo altid at snyder hele og bare opfinder nye positioner, men det er jo sådan, at Jobbe jo faktisk med succes både har spillet lidt på venstre og lidt på højre side for Brøndby, især når de er gået over til at spille 4-3-3. Så jeg vil rigtig gerne have Lindstrøm ud på en side, og det vil jeg, fordi jeg vil gerne have plads til Evander ind ved siden af Jonas Vind, eller vi kan også lægge ham lidt ned i en 8-rolle og Jonas Vind i en 10-rolle. For jeg synes, Evander, det blev ikke det Champions League-eventyr, han havde håbet på. Han ramte ikke helt det niveau. Der var også nogle skader og så videre. Men jeg synes stadigvæk over en hel sæson, altså han har et topniveau, der gør, at han i hvert fald bør være i spil til det her årets hold. Så gemmer jeg Jobbe lidt derude, indtil videre sætter jeg Evander ned her. Det kan være, at Jobbe skal tilbage. Fordi så kan jeg udfordre dig i forhold til de to spillere, jeg har kigget på, der kan ligge ude på den her højre kant. Mads Greve, Randers FC, Allan Sousa, Vejle Boldklub. Det er de to højre kanter, jeg synes, der har skilt sig mest ud i forhold til topniveau for hold, hvor de virkelig har været en afgørende spiller offensiv. Der var nogle andre, der trådte i karakter i perioder. Kamara for Randers, Fahir blandt andet for Vejle. Men jeg synes, over en hel sæson, Mads Greve og Sousa både fortjener at blive nævnt. Det er lige nok til årets hold. Den er lidt svær, ikke? Fordi at, der er også Rasmus Falk. Altså, jeg synes også, han har været god i perioder. Simon Hedlund er jo igen
det her med, at han spiller i tomandsangreb, især hans sidste 2 måneder, nok 3 måneder på sæsonen, fuldstændig vanvittigt stærkt. Så jeg synes, den er lidt svær med den højre kant. Jeg vil godt hjælpe dig lidt og fjerne Alan Sosa, og det gør egentlig lidt ondt, fordi jeg synes, Alan Sosa er en herlig spiller at følge. Men jeg synes, grunden til, at vi ikke kan have med på det årets hold, det handler lidt om det, du også var inde på tidligere. Der, hvor han virkelig har været god, ja. Det har været nedrykningsspillet. Og det er trods alt nogle svære modstandere, hvorimod jeg er rigtig glad for, at du har grevet med, fordi jeg synes virkelig, han fortjener den anerkendelse af det skulderklar, fordi det har godt nok været en flot sæson. Og han har faktisk måske løftet sit niveau her mod slutningen af sæsonen, hvor Randers har mødt bedre modstandere, og igen også har vundet en pokalfinale, hvor man må sige, at han blev relativt afgørende i den kamp. Så jeg synes, det er dejligt, at han bliver nævnt. Vi kan ikke se bort for Jesper Lindstrøm, så spørgsmålet er jo, om vi skal kræve eller vandre ud. Ja. Men så kan vi gå videre til næste for at gennem beslutningen. Den bliver rød der, og så tænker jeg også, at den bliver gul heroppe. Ja. Det tror jeg, vi er ret enige om. Selvfølgelig kan vi ikke komme udenom Superligans topscorer, Michael Ure, selvom det er en anden måde, han skal lære at spille på i det her system, den her formation. Så skal Ure selvfølgelig være med, og Kamaldin, jamen, det taler vi for sig selv. Ja, hvis der skulle være en skyggespiller bare med, så havde det været Patrick Mogensen. 15 mål, et ekstremt stærkt efterår. Ikke lige så stærk i foråret, men var også ind omkring landsholdet i det her efterår. Rigtig stærk, betyder enormt meget for AGF. Kan bare ikke se under Michael Ure. 19 mål. Voldsomt imponerende, den måde han både har spillet et tomandsangreb, men nu så vi ham også mod AGF spille et etmandsangreb, fordi det manglede en mand. Gjorde han sublimt. Kamaldin Sulemana. Det tætteste, jeg kommer på en enmandshær i Superligaen, men det, der var fedt ved at se den her enmandshær, det var, at den blev bedre af, at der kom kombinerende spillere ind til ham. I den periode, hvor Schelderup kom ind og spillede især, Victor Jensen havde også lidt på kampe, hvor der var nogle spillere, der kombinerede omkring ham. Hov, så blev han også bare lige bedre, i stedet for, at han skulle gøre det hele selv. Det har været fedt at have med Superligaen, og tak for nu. Ja, lige præcis, det bliver tak for nu. Og så kan man sige, omkring de her forreste positioner, så er det jo svært at ligesom gøre det op, og hvor meget skal man kigge på mål, eller hvor meget skal man kigge på assist og så videre. Ja. Men det er jo spillere, som har været enormt afgørende. Men jeg tænker, at vi skal til at tage nogle hårde beslutninger. Det er jo det, man gør som træner. Der skal man tage nogle hårde beslutninger og sætte nogle spillere af. Og hvis vi starter med den her venstre bak her, så tror jeg faktisk, vi er ret enige om, at det jo nærmest er 50-50 mellem de to. Men skal vi gå nostalgiens vej og sige farvel til Kasper Højer? Vi kommer ikke til at se mere i Superligaen, så skal han have lov til at være med på årets hold. Og så skal Paulinho alligevel. Ja. Så synes jeg, du er en hård træner. Du straffer Paulinho dobbelt, både for at han blev vist ud, og så kommer han ikke på årets hold. Og så er vi nu, jeg tænker, at nu hvis man FC Midtjylland-spiller her, det er hårdt over for Mads Greve, men så er vi nødt til at tage Mads Greve ud på bænken. Behold Jesper Lindstrøm i den her rolle. Kamaldin kan også gå lidt derovre. Det er Mathias Greve, der tager ud, ikke? Mathias Greve, undskyld, Mads Greve. Han har for meget Greve i Vejle. Jeg tror ikke, han kan spille kant. Nej, det kan godt spille kant. Det kan være sjovt at se, om den går ikke. Evander bliver... jeg synes, det har været hans bedste sæson efter Midtjylland. Det er ikke, fordi det har været længe undervejs, for vi har set det over tid, men det bliver i vandre. Og så skal vi jo have en træner til at skifte Mathias Greve ind over tid. Jeg kan ikke huske, om han havde jakkesæt på i mandags, men han tog i hvert fald nogle solbriller på overvejs. For i hvert fald, på vores hold, der skal man have sort jakkesæt på. Og så står han med en hvid tavle her, hvor der står keep attacking and keep winning. Nej, vi kan ikke komme udenom Niels Frederiksen. Imponerende, det Brian Priske leverede i efteråret, kunne holde Midtjylland over vande og være mere omkring mesterskab på trods af Champions League. Thomas Berg er det tætteste, vi kommer på i forhold til at vinde pokalturneringen. Gør det godt i Randers i Superligaen, men årets træner i Superligaen på alle parametre. Taktisk, den måde at agere i medierne på, den måde at få talenter frem på i Brøndby. Husk på, at de sidste par kampe, der mangler lidt fremdrup og jobbe, så er det bare Slimane og for den sags skyld Lasse Wien, der kommer ind og afgør det. Niels Frederiksen, årets træner i Superligaen. Og han ville så nok ikke sætte holdet op i denne formation, hvis han skulle være træner for det her hold, så ville det nok være en trebakkæde, men han har også vist, at han godt kan spille 4-3-3. Og dermed blev det så også mestertræneren, og det skal han jo selvfølgelig også have ros for, belønnes for. Og så blev det alligevel et hold, der blev ret præget af Brøndby-spillere. Og det er jo igen, det er de danske mestre, så selvfølgelig skal de også belønnes for det, men det er også spillere, som over hele sæsonen har holdt et rigtig, rigtig højt niveau. Men det er jo ikke sådan, at vi har 8 Brøndby-spillere i startopstillingen, men det siger jo selvfølgelig også lidt om den kvalitet, der har været hos de andre klubber, og så siger du også lidt om Brøndbys præstation, som i den grad har været en holdpræstation. Ja, så må vi også sige, og det er jo overhovedet ikke for at tage noget fra Brøndbys mesterskab, men der er jo ikke mange FC Midtjylland og FCK-spillere på, som vi ville have forudset inden sæsonen. Vi nøjes med 2 Midtjylland-spillere, end Jonas Vind her. Altså i en normal sæson, inden sæson, så skulle Rasmus Falk, Pione Sisto, nogle af de her Nikolaj spillere, Nikolaj Bøjelsen, Victor Nielsen, Sanka, hvad de alle sammen hedder, der spiller landskamp. De skal jo være mere omkring sådan et hold. Sådan skulle det ikke være, men der er til gengæld ud over det, poppet nogle spillere op. Kamaldin forlader Superligaen til 2 backs for AGF. Vi må se, hvad der sker med Kevin Dix, men
Kasper Højer forlader i hvert fald Superligaen. Vi siger farvel og tak til Alexander Scholz. Evander, der går heller ikke lang tid. Jesper Lindstrøm, der går heller ikke lang tid. Jonas Vind, der går heller ikke lang tid. Superligaen, det er en udviklingsliga, men det er også et springbræt, hvor de her spillere kan komme til, både for udlandet, men også nede for ungdomsrækkerne, og gøre en god figur og så komme videre. Og det vil de her spillere formentlig, tror jeg, komme til at gøre i Europa også. Det her var jo vores bud på, hvordan sådan et hold skulle se ud. Og det herlige ved det her er jo, at man kan jo virkelig diskutere frem og tilbage. Det har vi også gjort i forhold til, hvilke spillere skal på. Og det vil vi også gerne opfordre jer til at gøre. Så nede i kommentarfeltet, kom med jeres årets hold. Og jo fedt, at man må gerne hylde sin egen klub, så at sige, og tage spillere med. Men også fedt, når man kan se lidt ud over sin egen klub og kigge på, hvem har egentlig gjort det godt for de andre klubber. Så endelig nede i kommentarfeltet, skriv jeres hold, og så lad os få en god diskussion omkring, hvilke spillere skal egentlig med på det her årets hold. I Superligaen. Når vi laver det her, så er det i samarbejde med Arbejdernes Landsbank, og så er der vel bare at sige, at vi optager noget omkring Brøndby i næste uge, og så vil jeg så være klar til EM. Arbejdernes Landsbank, stærk! Ja.